Ja, det her, det er altså stort set, hvad jeg har på indeværende tidspunkt. Jeg har nogle få ting mere, altså. Der er nogle af de der motiver der, men dem har jeg jo sådan set været inde på, altså decimalmotivet for eksempel. Jeg har tænkt og spekuleret, ikke? Og der er sådan, ja, der er nogle stykker af dem der. Og selvfølgelig lige et meget vigtigt og centralt nummer. Ja, det, altså som arbejdstitel kalder jeg den bare hændelsen, ikke? Fordi altså, det er den, der beskriver hændelsen. Men på en helt anden måde, end det er gjort i romanen. Eller jeg har ikke rigtig lavet så meget tekst i den endnu, men jeg har gjort mig nogle overvejelser om det, ikke? Og tænkt, okay, at der er åbenbart nogle ting, man skal passe på med. Altså det, men jeg synes, man kan jo godt sige, at Biver er en irriterende møgeunge og en skide blærerøv. Uden at fortælle, hvad det er, han blærer sig med. Fordi det må man åbenbart ikke sige, så er det plat og klamt, mener folk. Men at han er en pisse irriterende blærerøv, det er vel okay at sige, ikke? Så, men det er jo altså den der da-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 
Og så hakker lortet sku. Altså, det er jo, sidder der i en bil, ikke? Og den tøffer bare. En tøf og afsted bilen der, ikke? Det jeg så vil gøre, hvor jeg følger romanen, selvom jeg altså så fortier, hvad det er, Biver praler med, at det er de der skift mellem, at så er vi ligesom i bilen, i den der ydre, konkrete situation, og så svæver vi ligesom væk derfra, og kommer ind i Pouls indre verden. Med hele de der skift frem og tilbage, og hvor altså så inde i Pouls verden, der skal der så komme noget andet, og måske altså noget, for eksempel fortabte sjælemotivet, ikke? At sådan, de fortabte sjæl... Hakker lortet nu igen! Var der utroligt. De fortabte sjælesange finder vej i kroppens gange. Hvor Valborg hun er fed og grim og kvamset.
og biver af en skide blæ og røv. Ikke, så er vi tilbage i bilen der, ikke? Så vi hele tiden flasher frem og tilbage der, ikke? Og kommer ud ind der i Pauls indre univers der, ikke? Og vi kører mange, mange kilometer. Og det er meget varmt og meget hit. De andre, de er bare også dumme. Det synes jeg ikke er særlig fedt. La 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 la. Mørke angst, mørke angst, gamle gotiske slotte, spindelvæv. Så ja, altså. Og jeg har altså skitseret. Den gang imellem har jeg lige tænkt på, når der kunne komme et vers, der var sådan, og et vers, der var sådan. Så jeg har nogle vers liggende, tror jeg nok, her et eller andet sted. Jeg skal lige se en gang her. Bam. Vars, beharsen, ikke noget her. Nå, så må den være, lad os se en gang. Det var da mærkeligt. Jeg prøver lige noget andet her. Ej, det kan simpelthen ikke passe. Så skal, kan det godt være, at vi lige skal prøve her. Yes, bingo. Der er en her. Nå. Der siger, vi kører mange, mange kilometer, og Valborg bliver videre, videre, videre. Det handler om latriner og sekreter, og selv en idiot kan følge med. Så mangler der lige den der. Og så lad os se, så har vi, yes, der er en her, der siger, mens Valborg stadig kværner på sin tale, og bliv, nå, godt, jeg prøver lige igen. Mens Valborg stadig kværner på sin tale, og bliver ved at holde den i gang, giver biver sig med selvfryd til at prale. Og sådan bliver det til en vekselsang. Jeg ville ønske, at jeg fandt i dvale, og bare kunne sove dagen lang. For biver har nu, for biver har nu allerfrem, det var da utroligt. For biver har nu atter fanget tråden, fra dengang lige før vi tog afsted.
Og så har jeg en enkelt sætning her. For Valborg, hun er fed og grim og kvapset. Ja. Nå, okay. Det her er så længere frem. Det er til den der efterfølgende, altså det, man kunne kalde off, altså det der ligesom hændelsen part 2, det er et par uger senere, kan jeg se. Der lige er noget her til. Og Biver griber om den ene dukke. Jeg synes, at jeg ser mig i et spejl. Men indser snart, at sådan er det ikke. Og må erkende, jeg har taget fejl. Det samme mærke, men et andet nummer. Men sådan kan det ikke være fat. Det passer jo slet ikke i systemet, at Biver skulle bruge denne slags. Altså bemærk, jeg siger ikke direkte, hvad det handler om. Altså det er lidt som i Tommy med, hvad hedder han, ham filminstruktøren der lavede filmen. Altså kom med den indvending med altså, what about the boy, he saw it all. Hvad var det, han så? Altså det fremgår faktisk ikke direkte af sangen, hvad det var, han så. Vel, altså det er sådan lidt det samme, at jeg siger det ikke direkte. Så hvad altså bemærk, der bliver faktisk ikke sagt noget direkte. Og Biver griber om den ene dukke. Jeg synes, at jeg ser mig i et spejl, men indser snart, at sådan er det ikke, og må erkende, jeg har taget fejl. Det samme mærke, men sådan kan det ikke være fat. Det passer jo slet ikke i systemet, at Biver skulle bruge denne slags. Denne slags hvad? Og hvad er det for et mærke og et nummer, han taler om? Det får man ikke direkte at vide. Det er kun, hvis man har, det er kun, hvis man har læst romanen, man ved, vi ved, hvad det handler om. Men så, at der er vi tilbage i ligesom den oprindelige episode, eller hvad man skal sige, altså med kommoderummet og bilen og så videre. Men så er der netop her efter, kan jeg se, det er det, jeg tænkte til, at efter at vi har været i en af de der ture der, hvor vi ligesom er glidet ind i Pauls indre univers, og der så er kommet noget andet musik, som er anderledes, og som illustrerer noget andet, da vi så kommer tilbage, så et lille øjeblik, så er det over. Det var næppe mere end et sekund, men gennem over dage vil han grænske. Det super korte glimt, han blev for ondt. Det piger ham, det driller og forvirrer. Det er et tegn, han ikke kan forstå. Hvorfor siger den han der? Det er fordi, der er vi ude i fremtiden. Det havde jeg glemt, at jeg havde gjort. Det er, at der ligesom kommer de to lag i... I det der, at der også er nogen vers, hvor jeg gør det, at når det er Paul, der taler, så er der én stemme. Og så kan der komme nogle vers, som er sunget af et kor, ikke? Og det er så ligesom koret, det er så ligesom koret fra fremtiden, ikke? Den kommende jules ånd, havde jeg nær sagt, ikke? Altså... Men nu står der som, at det er da lidt mærkeligt, som jeg har gjort det derefter, fordi nu er der et vers som det samme, hvor der står jeg har lavet. Jeg glemmer det i mange år derefter. Det er vist, hvad man kalder for fortrængt. Men så en aften får det nye kræfter. Jeg blusser op, som var jeg pis befængt. Det tager magten, fylder hele feltet. Det er det eneste, som jeg kan se. Ja, det kan jo godt være, at det vers faktisk skal dukke op i et senere nummer, hvor den slår over i den, fordi det er jo også et motiv, der skal gå igen. Altså hele tiden ligesom dukke op en hel masse steder undervejs. Altså det er jo ligesom hver gang, Paul er særlig presset, eller... Man må heller sige, nej, det er ikke bare, han er presset. Det er hver gang, han bliver konfronteret med en værdisætning, hvor han ligesom får at vide, du er så og så meget, eller måske snarere så og så lidt værd.
Det er jo faktisk det, det er jo faktisk værdisætningen, det er jo faktisk det, det repræsenterer. Og det er jo også, altså, de der har, måske var der nogen, der bemærkede, at jeg også har brugt den til introen, til den intro, jeg har fundet på, til god guitarist, ikke, så der er, well, jeg har købt en guitar, og så videre, ikke? Så at fordi det er jo netop det er jo også det, den sang handler om, og det er jo også det, der sådan er en af de gennemgående problematikker, netop det der med værdisætningen. At ligesom at der bliver sat en pris på en, du så og så meget, eller snarere så og så lidt værd. Og hele det der med værdisætningen, det er jo det, det repræsenterer. Så det er klart, at hver gang der er et eller andet med det, så skal den komme ind over. Jeg ved ikke, så er der flere vers her. Nå, der er mere fra fremtiden her, havde jeg nær sagt. Det lader mig i fred i flere uger, men pludselig så er det der igen. Det brasser ind i hovedet, der siger, nu er jeg her igen, min gamle ven. Jeg mærker, det tager over, fælden klapper, så er den gal. Så er den gal, jeg har det som besat. Jeg spekulerer søvnløst flere dage, og træsker rundt på gulvet natten lang. Det slipper ikke, før jeg giver efter. Det går nøjagtigt ligesom sidste gang. Ja, altså det. Nu sidder jeg lige og opdager, hvad jeg selv har lavet her. Det er sådan lidt sjovt, man ikke kan helt huske, hvad man har lavet. Men de der kunne jo faktisk oplagt være ledet op til sådan en. I en tv-krimi, som jeg så den anden dag, skulle de opklare en forviklet sag. Det var en serie morder og hans bestielske spil. Ja, ja. Der kunne jo godt komme sådan en lille reprise på hændelsen der. Det er jo meget sjovt, jeg sidder her og opdager, hvad jeg selv har lavet. Altså, det er det, jeg siger, man kan altså meget hurtigt miste overblikket. Altså, og så har man lige krasset et eller andet ned i et eller andet sted, og det har man så glemt igen, og sådan noget. Ja, nå, her er sgu da også noget. Det er meget sjovt. Det er til alt det besvær. Altså Barsels sangen der med vågnet op ved midnat og første vi. Der har jeg lige et par linjer her. Det hele skal nok gå, når blot det får lidt tid. I det mindste går han ikke hen og bliver gravid. Ja, ja, okay. Selvom man ønsker sig en pige, så kan det have sin fordel at få et drengebarn. Selvom det meste af fordelen jo så kommer i form af et pres udefra, at både hospitalspersonalet og de andre kvinder på stuen sådan siger, nej, det var dog utroligt, og sikkert dog en stor og flot dreng, og I, hvor må du være stolt, og nå, jamen det er jo så åbenbart, det er det, jeg skal være, og det er det, man er, og så må hun jo være det. Hvor altså ligesom situationen ligesom presser hende og stikker hende et manuskript i hånden, ikke? Hvor at nu har hun bare følelse sådan, og så jo et eller andet sted, hun fortrænger den her skuffelse over, at der egentlig var noget andet, hun hellere ville have. Men omkring, hvad der så ellers er af ting og sager med numre og sådan noget, hvis jeg lige skal vende tilbage til det, at den er faktisk god, den her. Tænker, jeg havde glemt den. Det hele skal nok gå, når blot det får lidt tid. I det mindste går han ikke hen og bliver gravid. Ej, det gør han ikke. Så meget kan hun vist være sikker på.
så der er der i hvert fald en bekymring mindre, den her stakkes evigt bekymrede kone kan være fri for. Men nå, tilbage til, hvad der ellers er, altså så kan man sige, så er der noget, hvor jeg har snydt en lille smule, eller er gået den modsatte vej rundt, ikke? Fordi der har jeg også lagt nogle ting, nogle melodistumper ind i overturen, som jeg egentlig ikke lige vidste andet end, at de lige passede ind der. Og der er jo så mulighed for, der kan man sige, at lige lave et nummer ud af noget af det. Og altså selvfølgelig, først og fremmest er der jo den der indledende akkordrække, og akkurat som i Tommy med den indledende akkordrække, der dukker op alle mulige steder undervejs, sådan skal det også være her med den. Og det er allerede sket i nogle af de numre, altså det er ikke sikkert, man har bemærket det, men det er faktisk i nogle af de numre, jeg allerede har præsenteret, at der, det sker der. Men der kommer så også i overturen, lige efter at den er blevet præsenteret, da den så ligesom kommer anden gang, der er der faktisk et lille tema ind over, sådan med bam, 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 bam. Altså, det kunne da godt komme en eller anden sang ud af, hvis jeg lige er et eller andet sted undervej, for at sige, hov, for at få det, historien til at hænge sammen, og handlingen til at glide og så videre, så mangler der lige et nummer der, og sådan i hele stemningen og præg, jamen så passer det, at der kunne jeg faktisk bruge det. Ikke? Jamen fint, så er den der. Og der er jo et par andre steder også, der er lige efter faktisk, at hændelsesteamet er blevet præsenteret, at der kommer med nogle stryger, som spiller sådan en, der siger noget med dam, da, dam, dam, ba, ba, da, da, dam. Sådan noget af den der. Altså, det er jo meget sangbart, så det kan jo sagtens komme en sang ud af. Jeg har tænkt lidt på, at det skulle være Idas tema. Ida, Ida, ba-ba-da-da-dam, da-ba-da-da-da-ba-da-ba-ba-ba-bam. Ikke sådan noget der. Ida, Ida. Det er dig og mig, vi skal følge sig, da livets vej. Ida, Ida, åh min Ida, I hvor er du sød. Du er smuk og dejlig, og din hud den er så blød. Ej, kæft noget røv, nå. Men sådan et eller andet, at det ikke kunne være Idas tema. Altså, jeg mener, Beatrice har fået sit tema, men den der dam, ba, dam, bam, ba, ba, da, da, dam, den er sådan lidt fejne og smuk og romantisk, altså det lyder ligesom et kærlighedstema, så altså, og når nu Beatrice er blevet forsynet, jamen så er Ida ligesom muligheden, der er der, at det kunne være Idas tema, tænker jeg. Og der er sådan flere andre, der er også der, hvor Aarhus sætter ind, altså det er jo faktisk der, lige da det sætter ind, det er jo faktisk B-stykket til Beatrice med kære Beatrice, du er lige til at spise. Der. Men så efter, at den ligesom runder af på B-stykket, der hvor den, hvis det havde været Beatrice-nummer, ville komme tilbage til A-stykket, der bliver den faktisk mere ubestemmelig, men jeg kan også afsløre, at der ligger rigtig mange orgelstemmer der, kører rundt oven i hinanden. Og der er altså også nogle af dem, der spiller ikke fuldt udviklede melodilinjer, men nogle motiver, der godt kunne udvikles til melodilinjer. Så der ligger altså stadig noget stof, der ligesom kan uddelegeres rundt omkring, hvor at, hvis jeg lige tænker, ej, nu er det altså ved at være længe siden, hakket den lortet nu igen, nå, men hvis der kommer et eller andet, hvor jeg tænker, nu er det altså ved at være længe siden, at der er blevet ligesom refereret tilbage til overturen, så er der nogle, ligger der ligesom nogle melodistumper rundt omkring, som faktisk er ubrugte. Og så der kunne blive et nummer ud af det. Så skulle jeg måske sige om hændelsen, altså det er altså forelægget er netop i forhold til Tommy, så er forelægget jo selvfølgelig go to the mirror. He seems to be completely unreceptive. The tests I gave him show no sense at all. Look at him in the mirror dreaming. What is happening in his head?
Go to the mirror, boy. Bum, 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 bum. I often wonder what he is thinking. Has he ever heard a word I said? Det er selvfølgelig den, hvor jeg måske lidt har kombineret den med en anden inspiration. Fra et helt, helt andet sted. Gammel Brian Hyland-nummer. Det er B-siden til Itsy Bitsy Yellow Polka Dot Bikini. Jeg synes faktisk, B-siden er bedre end A-siden, for Itsy Bitsy, nå jamen, den er der meget sjov og så videre, men B-siden, Don't Dilly Dally Sally, det er faktisk rigtig, rigtig godt nummer. Bam, bam, bada, ba, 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 hey! Dilly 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 Sally, dak, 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 dak. Åh, oh, det er sjovt. De bruger faktisk den der, du, før The Who har brugt den. Det er jo faktisk det. Don't dilly dally, dilly dilly dally. Don't dilly dally, Sally. You're down, you're gonna lose my love. Oh, well, the Susie knocked the juicy, and Bella and Isabella, and they got their eyes on me. Bam, bam, bam. Hey, stop your calling, Sally. Down, you know I'm stuck on you. A little square takes my hair, and Jeannie thinks I'm fair. And boy, they won't leave me true. Bam, bam, bam. You're not the only girl, no, gosh, no. Under the stars above, doom, doom. Oh, I'm better thinking above. I really must admit, you're the only girl I love. Bam, bam. Bam, down, dilly dally, Sally. You're down, you're gonna lose my love. Oh, well, the Susie knocked the juicy, and Bella and Isabella, and they will leave me tuned. Dilly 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 dally. Et fantastisk sang, synes jeg. Men altså, meget apropos sjove ord. De betyder ikke spore, men det lyder vældig godt med den slags sjove ord. Altså jeg vil sige, da jeg lavede den, det var sådan lidt inspireret af netop som barn, før jeg havde engelsk i skolen. Når jeg hørte de engelske tekster, og jeg vidste ikke, hvad ordene betød, så for mig var det jo sådan et vrøvlet sprog. Men der bare sådan ind imellem var et eller andet, hvor jeg tænkte, hold kæft, det lyder pisse godt, ikke? Jeg anede ikke, hvad det betød, men... Og nogle gange så fejlhørte jeg det ikke, altså det var ikke sådan helt rigtig hørt, ikke? Altså jeg har tit brugt det eksempel med fra Kansas City med we got lots of pretty women. Yeah. We got lots of pretty women and I'm gonna get me one. Det der med we got lots of pretty women, det forstod jeg jo ikke, fordi jeg ikke havde lært engelsk endnu. Jeg havde sådan, gik og sang sådan et eller andet i retning af, oh well, a lot so woody woody, oh well, a lot so woody woody, and I'm a gonna get, sådan noget. Lots of woody woody. Det var de der pretty women, der blev til woody woody. Men der er altså også i Don't Dilly Dally, at den dag i dag aner jeg ikke, hvad det er, han egentlig synger. Hakket lort nu igen. Nå, hvad jeg var ved at sige var, i Don't Dilly Dally Sally, den dag i dag, jeg aner ikke, hvad det egentlig er, han synger, men det lyder som Little Susie Knock the Juicy. Altså, hvad er det? Hvad er det at nakke en juicy? Det ved jeg ikke, men altså Little Susie Knock the Juicy. Det lyder pisse godt, altså. A Little Susie Knock the Juicy. They got their eyes on me. Det jeg siger, den dag i dag, vi aner ikke, hvad han synger, men altså, det lyder som Little Susie Knock the Juicy. Jeg ved ikke, hvad en juicy er for noget, og jeg ved ikke, hvordan man nakker sådan en, men det lyder godt. Så Little Susie Knock the Juicy. Ja! Yeah. Og sådan et af mine private for vidt omkring, jeg ved godt, jeg er lidt svævende nu, men et af mine yndlingssimpler, det er jo gammel Johnny Ray-nummer, Yes Tonight, Josephine. I'll be Jack and you'll be Jill. Hip, hip, whip a holy bo bitty bo bitty lop me till my heart comes still. Hip, hip, whip a holy bo bitty bo bitty baby when you hear me shout. Hip, hip, whip a holy bo bitty bo bitty kiss me quick and knock me out.
Oh yes, tonight. Men altså... I'll be Jack, I'll be Jack, and you'll be Jill. Den der klangmæssige Jack, Jill, Jack, I'll be Jack, and you'll be Jill. Ikke altså? Og så kommer punchlinen der. Den har jeg igen. Punchlinen kommer med kiss me quick and knock me out. Altså, baby, when you hear me shout. Altså, rent betydningsmæssigt er den jo også lidt morsom, ikke? Du hører mig skrige, ja, okay. Så kys mig hurtigt, og så giv mig ind på bæret, altså. Kiss me, baby, when you hear me shout, kiss me quick and knock me out. Altså, men det lyder jo også godt. Altså, rent klang, altså længe før jeg vidste, hvad de ord betød, så havde jeg lagt mærke til dem på grund af deres lyd og klang. Og baby, when you hear me shout, hip, hip, we body, whoop, bitty, whoop, bitty, kiss me quick and knock me out. Nå, det var... Det har ikke så meget med Hugh og Tommy at gøre. Og sådan set heller ikke med Paul, for den sags skyld. Ej, jeg ved godt, jeg svæver lidt omkring nu. Lad mig prøve at komme tilbage til sangen, eller sagen, vil jeg have sagt. Lad mig prøve at komme tilbage til sagen. Det har jeg sagt, hvis jeg kunne snakke. Altså, ud over de her ting, så har jeg lige en mere, som er sådan cirka ikke endeligt på plads, men skitseret. Og det er tænkt til faktisk omkring han, altså da han har det her psykotiske sammenbrud som ganske ung, der har jeg et nummer der, som jeg selv synes er lidt af et hit med ude fra havet kom noget ind, fire pirater og en vestenvind, i det lille svæver noget rundt, ba ba da da dum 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 bam. Altså det, han tænker, ej det, den synes jeg selv er ret catchy, altså. Ude fra havet kom noget ind, fire pirater og en vestenvind. Forvrænget linse hedder det, at det nummer netop handler om sådan, at nu er verden helt skredet, og nu har... siger den ligesom out of order op i den øverste afdeling, ikke? Og det er den, jeg har, ud over det. Og som sagt, så ligger der jo altså nogle antydninger af noget forskelligt i overturen, som der kan man så arbejde den modsatte vej og sige, okay, nu har jeg lige en melodistum der, så kan jeg lave et nummer ud af den. Så det ligesom stadig er der... Så ja, altså det er det, der er til det videre forløb. Så altså man kan sige frem til, at altså fra efter ligesom første del af anbringelsen, da vi når over sådan ligesom i, hvad man kunne kalde anden del eller anden fase, ikke? At nu er han ligesom kørt ind og faldet til på det her sted. Nu er det ikke bare fremmed. Han står ikke bare som sådan en forundret og forskræmt lille dreng, der siger, hvad i alverden er det her for et sted, ikke? Altså, nu er han ligesom kørt ind og er blevet one of the boys, ikke? Man kan sige, jamen derfra, der har jeg jo sådan, så stort set kun hændelsen. Og den har jeg så ikke. Altså, jeg har melodien, og jeg har en idé med, hvad der skal gøres med den, og jeg har nogle enkelte vers, hvor der skal jo være selvfølgelig rigtig mange vers. Altså, det er jo et af hovednumrene, det er klart. Og som sagt, så er alle de der passager, hvor den ligesom kører ud, og nu trækker vi os ligesom væk fra den bil, og kommer ind i Pauls univers, ikke? Og der kommer en misikette der. Ja, hej skæt, hej skæt, pige. Ja, lille skæt. Sikke, du snakker.
Men altså, ligesom fra det, man kan sige, okay, efter nu er han ligesom kørt ind i systemet på den institution, og så frem til, som ligesom nærmer sig en eller anden form for forløsning. Jamen altså, i det store hul der, jeg har ikke, virkelig, virkelig ikke ret meget der. Jamen, jeg har stort set kun det. Altså, som sagt, jeg har det der nummer, som jeg jo selv synes er ret catchy, og har sådan et vis. Nå, skat. Ja, kom bare, skatpige. Se her, min smukke skattepige. At jeg har skatpige. Ja. Altså, jeg har den der. Ude fra havet kom noget ind. Fire pirater og en vestenvind. Altså, det er også en tekst, der sådan handler om sådan noget med, at altså, hvor tilværelsen bliver helt absurd og ikke rigtig giver mening, ikke? At, og det bliver bare mærkeligt, det hele, ikke? Men det er du ikke. Du er så dejlig, skat. Ja, du er så dejlig. Min egen lille skat. Ja. Altså, jeg tror lige, jeg bryder af her, fordi at jeg skal vist lige snakke lidt med hende, tror jeg.